Aloe Vera Butik Amager ved selvstændig forhandler John Dalgaard er direkte salg til dig af aloe vera-relaterede produkter, kosttilskud og kosmetik fra den amerikanske producent Forever Living Products. Forever Living Products har eksisteret siden 1978 og er førende i verden inden for brugen af aloe vera. Udover direkte salg har jeg mulighed for at komme og præsentere produkterne for både private og firmakunder. Jeg tilbyder tilfredshedsgaranti ved 90 dages fuld returret, også på brugte produkter. Tag et kig på butikkens hjemmeside og kontakt mig per telefon eller e-mail for at høre nærmere.